Hej alle sammen. Glædelig jul. Jeg håber, I nyder vinteren og kulden og mørket derhjemme. Jeg sidder her i min lejlighed i Tegucigalpa. Her er det også blevet en smule koldt. Det bliver kun op til 20-25 grader i løbet af dagen. Men det er ikke det, det skal handle om. Det skal ikke handle om Honduras og Tegucigalpa. Det skal handle om dig, Morten. Jeg blev rigtig ked af at høre, at du har sagt op. Og det bliver mærkeligt for mig at vende tilbage til et lærerværelse, hvor du ikke er der længere, Morten. Du har fyldt meget på lærerværelset, i hvert fald i min verden. Du er aldrig bange for at sige til, når noget ikke er ordentligt eller retfærdigt. Jeg kan huske flere gange, hvor du er den, der husker os på Sankt Anne i ånden, og minder os om de værdier, som skolen bygger på. Sankt Anne mister en stor, jeg vil ikke sige kulturbærer, men jeg vil sige værdibærer med dig. Ja. Morten, vi har arbejdet sammen gennem 4 år, og det vil være en løgn at sige, at det har været tæt samarbejde. Men og det er noget, du tidligere har taget på dine skuldre, men jeg vil også gerne anerkende min del i det. Det var ikke kun din skyld, at vi fik arbejdet tæt sammen. Men jeg har aldrig nogensinde været i tvivl om, på trods af vores ikke så tætte samarbejde, har jeg aldrig været i tvivl om, at jeg altid kunne komme til dig med spørgsmål og bekymringer, og hvis jeg skulle diskutere et eller andet. Det er jeg så rigtig stor pris på, ikke mindst da jeg startede som ny lærer og skulle finde mine egne ben at stå på. Der vidste jeg, at jeg altid kunne komme til dig og spørge om hjælp og spørge til råds. Ikke at jeg har gjort det særlig meget, jeg er jo en mand. Jeg sidder her i den her t-shirt, som jeg fik af 8. B, inden jeg rejste afsted til Honduras. 8. B i vores klasse, som vi godt kan være rigtig stolte af. En klasse, som vi har arbejdet meget med, og du har lagt utrolig mange timer og meget arbejde i den klasse. Jeg er sikker på, at de er utrolig kede af, at du stopper nu her. De kommer til at savne dig, og de kommer til at mangle din tilstedeværelse i klassen. Særligt så tænker jeg på det store arbejde, vi lavede sammen omkring, da vi oplevede, at der var mobning i klassen. Du tog det brandalvorligt og lavede et kæmpe stykke arbejde, ikke mindst i første omgang med hele den store tur. Vi havde en hel uge, hvor vi snakkede med klassen og gjorde op med, at nu var det slut med mobning. Men vigtigere endnu, det arbejde, du fortsatte med at lave hver uge, hvor du havde trivselsmøder med klassen og snakkede med dem og tog problemerne op. Og du stillede krav til børnene, du stillede store krav, og du havde høje ambitioner for, hvordan de skulle opføre sig, og hvad de skulle gøre for, at det blev en bedre klasse. Du accepterede ikke, at tingene bare var gode nok, som de var. Du forlangede, at det skulle være bedre. Og det blev det. Og det er en meget bedre klasse i dag. Takket være dig og den indsats, du har gjort. Ja. Det har jeg utrolig stor respekt for, Morten, det arbejde, du har gjort i den klasse. Ja, hvad kan jeg mere sige? Jeg kommer til at savne dig, Morten, på lærerværelset, når jeg engang kommer tilbage og så videre. Men jeg ønsker dig alt held og lykke fremover med dit nye arbejde, med familien, Annette og børnene. Du må hilse dem alle sammen. Og din tilværelse i Bo. Jeg ville ønske, at jeg kunne sige, at du bare kom til Vesterbro, når du savnede København, men det må lige vente 1,5 år endnu. Du er dog velkommen her i Tegus, hvis det skulle være, at du havde lyst til et lille smut til Mellemamerika. Ja. Til allersidst, glædelig jul og godt nytår til alle sammen. Jeg glæder mig til køleskabsfesten efter påske. Vi ses.